En stor del af Danmarks årlige CO2-udledning kommer fra byggeri. Derfor er det afgørende at nedbringe CO2-belastningen fra byggeri, så vi kan nå Danmarks klimamål. Det er grunden til, at der fra 1. januar 2023 blev indført 2 klimakrav til nybyggeri i bygningsreglementet. Det første krav betyder, at bygherrer skal dokumentere et nybyggeris klimapåvirkninger. Det gøres med en LCA-beregning. Det vil sige en beregning af byggeriets klimapåvirkning over en periode på 50 år. Kravet gælder for alle nye bygninger, der er omfattet af energirammen. Det andet krav betyder, at der for opførelsen af bygninger over 1000 kvadratmeter er en øvre grænseværdi på 12,0 kg CO2-ækvivalenter per kvadratmeter per år for det samlede CO2-udslip fra materialer og bygningens energiforbrug, som byggeriet ikke må overstige. Fra 2025 vil der være en grænseværdi for alt nybyggeri omfattet af energirammen uanset størrelse. LCA-beregningen skal inkludere produktion af byggematerialer, udskiftning af materialer, energiforbrug til drift, affaldshåndtering ved endt levetid og klimaeffekter ved affaldshåndtering. Andre dele er undtaget, herunder selve byggeprocessen. Det er bygherrens ansvar at overholde klimakravene. Der er ingen krav til særlig profession eller uddannelse for den person, der udfører LCA-beregningen. Men det vil ofte være en rådgiver for bygherren. At efterleve klimakravene vil altså være en ny opgave, som skal tænkes med ind i planlægningen af byggeriet. For entreprenører og håndværkere involveret i et byggeri kan der også komme nye opgaver. Blandt andet i forhold til at dokumentere det endelige materialeforbrug til byggeriet. Klimakravene medfører altså nye procedurer for mange forskellige parter, der alle har en vigtig rolle i at nedbringe den store CO2-belastning fra byggeri i Danmark. Vil du vide mere om klimakravene, så kontakt Videnscenter om bygningers klimapåvirkninger for gratis vejledning.